Hej, jeg hedder Andreas. Og jeg hedder Jack. Vi er Gingers in Live. Vores analyser handler om vores mening om danske liv og tv-programmer. Ja, og i vores første analyse her, der vil vi lave en analyse af Rundt på gulvet, som er meget velkendt i blandt danskerne, da det er nyt. Ja. Ja. I kort sagt om programmet, der handler det om de her 4 deltagere, 4 faste, som er Andreas Bo, Christian Fuglendorf, Niels Olsen og Lise Båstrup. Og selvfølgelig vores vært Lars Hjortshøj. Ja, han er bare ikke deltager, han er vært. Nej, men han er vært. Det er meget vigtigt. Som sagt, så er der også 2 nye med i hver uge, som bliver delt op på hvert hold. Som sagt, det ene hold, det er Andreas og Christian. Og den hold er Niels og Lise. Ja. Og som sagt, det er et meget populært program, og det er også et meget populært familieprogram. Ja. Jeg nyder i hvert fald at se det selv. Ja, jeg nyder også at se det selv. Det gør jeg. Og her, der vil se et klip fra den kendte scene. Det lille rundt på gulvet. 22,5 grader. Jeg siger, det var 22,5 grader. Det er en scene, der er svært at stå på. Her ser et klip fra det. Og så vipper vi i øvrigt lige kameraet 22,5 grader, så det ser sådan her ud hjemme hos jer. Værsgo, Andreas. I venter bare her. I vil blive kaldt ind, når det er passende. Stå ret indtil da. Ja, så skal vi til det igen. Sommerfesten. Skal lige... Har lige noget her, for lige tage det her. Ja, det vil jeg. Linda, vil du sige, at jeg skal forstyrres den næste time? Der er audition til sommerfesten, dronningen kommer. Tak for det. Farvel. Ja, så er vi klar. Vi vil gerne have Mini Fetterlein ind først. Mini Fetterlein, vil du melde dig? Ja, goddag. Velkommen til, Mini Fetterlein. Stå ret. Herovre. Gider du stå ret? Mange tak. Gider du godt stå ret, Mini Fetterlein? Mange tak. Det er flot. Du jonglerer med 6.395 tombola-lod. Det er flot. Ja, og vedgang. Ah, de er i luften, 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 de er i luften. De er i luften, de er i luften, de er i luften, de er i luften. De er i luften. Det er så flot. Sådan der. Ja! Det er det, dronningen vil se. Det er det, vi leder efter. Det er det, dronningen vil se. Tusind tak skal I have alle sammen. Ja, som I lige se klippet fra den scene. Det var så en special edition, fordi alle 6 skuespillere var med. Normalt er det kun 1 hold ad gangen. Jack vil fortælle lidt om en anden meget sjov scene. Ja, jamen det er jo en scene, som faktisk kun er brugt første gang, og så den er faktisk den er brugt 2 gange i alt i showet, og der har været, jeg tror, 3-4 afsnit i alt. Ja. Men det er en scene, hvor man ligger ned, og så skal man så begynde at lave skuespil, imens man ligger ned. Ja. Og det kan, altså, det ender med, at man flyver rundt, og jeg ved ikke hvad, og det passer faktisk også meget det er meget genialt lavet, ja. Det må jeg sige. Du kan lege Spider-Man, som sagt, de har et andet sted, hvor de er superhelte. Så kan du lege Spider-Man og Superman, og jeg ved ikke. Og det ser virkelig ud, og så alligevel et tos. Ved du hvad, skal vi ikke bare sætte et klip på? Og jo, så... I ser et klip, så kan I forstå, hvad vi mener. Ja. Og så Superman. Hvad så? Hvad kan du? Det ved du sgu da godt, jeg kan alt muligt. Kan du det? Jeg har den sejeste superhelt, der er overhovedet, altså. Ja, så old school, det er du altså. Jeg er meget ved. Prøv at se, jeg kan. Hallo, hvad? Ja, du kan kravle. Jeg kan kravle, og jeg kan... Ja, wow, sikke noget. Ja, ja. Vil du se noget vildt? Ja. Jeg kan hænge her, hvis jeg har lyst. Nå, men det er jo ikke for ingenting, at vi er samlet i dag, Superman. Nej, jeg lander lige. Ja. Sådan. Som sagt, så var en af de andre geniale scener, hvor man lå nede på gulvet, sådan set. Og der var mange muligheder for andre slags skuespil, for eksempel Spider-Man og Superman. Men dette program handler mere end blot at finde den perfekte scene. Det handler altså om at kunne improvisere. Andreas, ved du hvor toilettet er? Fordi jeg har drukket meget af det iste, og jeg skal virkelig pisse. Lige herude gangen til højre. Inde i telefonboksen? Nej, det er en dør. Ja, det er sådan en plakat. Ja, det er det. Så du tager bare dørhåndtaget, og så lige ud til højre. Så herude? Ja. Ah, der er en dør.
Ja, det er der. Så er jeg tilbage igen. For helvede, jeg glemte sgu da at vaske fingre. Nej. Som sagt, de 6 deltagere deles op i 2 hold. Reglerne er simple. Vinderholdet Vinder. Ja. Der er ikke nogen point, og vinderholdet det hold, som Hjortøj og publikum synes kæmpede bedst. Hver uge dystes begge hold i nogle improvisationsleje, som skulle udfordre deres talent. Og det var alt, hvad vi havde for denne analyse, og hvis I vil tænke at se mere, så synes jeg, I skal følge med. Jeg har også vores Facebook-side, som hedder Ginger and Live, så er det nemt at finde. Og der vil vi poste opdateringer omkring kanalen og bare vores liv i, tror jeg. Ja. Hvad vi laver. Ja, hvad hvis vi vi keder os. Ja. Men, skriv ind til os, vi svarer meget gerne spørgsmål. Ja, det gør vi. I kan skrive dem i kommentaren, eller I kan skrive dem til os ind på vores Facebook-side, eller inde på vores YouTube-mail. Ja. Så. Og meget gerne, hvis jeg har et program, vi skal analysere, sig til. Ja. Vi skal nok gøre det. Og nu tænker vi tv-programmer, så. Ja, og det skal være dansk, fordi det skal være være dansk til engelsk. Ja. Vi håber, I nød den her analyse. Vi ses. Og så skal vi også lige klikke, ikke? Så filmer vi? Ja. Nå, okay. Hej. Hej, jeg hedder Andreas. Og jeg hedder Jack. Hej, okay. Så var det hele. Altså, det er derfor, det kaldes familieprogram, ikke? Fordi man nyder at se det selv, men så ser du. Det er det godt, ikke også? Jamen, hvad fanden? Et familieprogram. Og så siger vi bagefter, vi nyder at se det selv. Okay. Ja. Tror du godt, vi kan cutte så bange i den? Ja, så. Okay, vi cutter igen. Altså, vi cutter bare. Okay. Ja, i dag, der vil vi tage, eller der vil vi lave vores Vi cutter første lige analyse. igen, okay? Undskyld. Hey, Andreas. Ja. Jeg skal rigtig tisse, og jeg aner ikke, hvor du har dit toilet. Jeg har drukket alt for meget af det her shit, og du er ved at få grinflip. Hvorfor du det ikke? Okay, vi må prøve igen. Bare fortsæt. Bare kom. Okay. Ja, som sagt, så var det også en af de... Andreas. Okay, jeg skal prøve virkelig lidt mere sådan, fuck man, jeg skal pisse. Okay, bare kom. Du skal pisse, Andreas. Det hold, som Hjortøj og publikum synes kæmpede bedst. Synes kæmpede bedst. Der er ikke nogen penge, og vindholdet er det hold, som Hjortøj og publikum synes kæmpede bedst. Han øver. I hver uge dyste holdene i en række forskellige improvisationsleje, som i den grad skulle udfordre deres talent. Og hvor har du filmet samtidig? Altså, du sagde ikke, shoo!